Første gang, jeg kan huske, jeg spillede i Tivoli, det var i 1984 med Blast. Jeg var højgravid, og nå ja, hun bliver 40 år lige om lidt. Men I ligner jer selv. Scenen her ligner sig selv. Bag ved scenen ligner sig selv. De her ligner på en eller anden måde også sig selv. Og ja, jeg er blevet 40 år ældre. Men jeg synes, jeg har virkelig glædet mig til at komme her i dag, så jeg synes, det er rigtig godt. Vi vil gerne spille en sang for jer, som... Nu skal de tjekke, det er det. Jeg vil gerne spille en sang for jer, som dengang den blev skrevet, var meget, meget aktuel for en del af befolkningen i verden. I dag, hvis man lytter til teksten, så er den på en eller anden måde blevet desværre endnu mere aktuel for endnu flere mennesker. Og det er ikke fordi, vi skal rode rundt i, hvordan verden har det i dag. Men jeg synes alligevel, at vi skal spille den her sang.
Side. En musiker, som har holdt mig ud siden 1987. Det vil sige, jeg har også holdt ham ud siden 1987. Jens Runge. Så tak. På trommer, Kasper Ebro. På keys og på sax, Jens Bjørnkær. Og herovre på guitar og på bass, Jakob Funk. Vi har lige været i Norge og spillet en masse, og oppe i Norge, der elsker de den næste sang. Må jeg se på jeres ansigter og se om I også kan lide dem. It's gone.
having all your last friends. It's gonna be tough. So drop on us, but we gotta face it. Spille en lille tribute til Bob Dylan. Bob Dylan har på forskellige måder fulgt mig gennem mange år i forskellige sange, som jeg har haft kæmpe stor fornøjelse af at spille. Og i dag, der synes jeg, at vi skal spille en sang, han skrev i 70'erne på et tidspunkt, hvor han skrev om de nære ting, om at holde hinanden og at passe på hinanden, om forhold og kærlighed. Kommer her. To see behind closed doors.
se. Der er godt nok ikke gået 40 år siden, jeg første gang lavede den her sang, der kommer nu. Men der er gået mange år. Og dengang, der lød den på en måde. Og i dag, der lyder den på en måde, som... Eller vi spiller den på en måde, som passer rigtig godt til min motorik, som den har det i dag. Sådan lidt groovy, sådan lidt... Stadig lidt sexy, bare på en anden måde. Thank you.
Nu tager vi lige en tur tilbage til 1988, hvor den her næste sang faktisk var en del af min allerførste udgivelse. Jeg ved ikke, om I kan huske den. Måske.
til den næste sang, den tror jeg også, der er nogle af jer, der kender. Og til den, der har jeg lyst til at få Jens Bjørnkjær herned og hjælpe lidt til på forscenen på sin saxofon. Jens Bjørnkjær, mine damer. Thank you.
se, nu har jeg fået varmet lidt op på stemmen. Og så tænker jeg også, at måske jeg har fået varmet lidt op til at stå og svinge lidt med undergrunden, hvad jeg vil sige. Det var slet ikke det, jeg mente. Fordi nu vil vi gerne groove lidt for jer, og vi vil også samtidig gerne have til at synge lidt med os. Yeah.
sang. Den har jeg ikke spillet ret mange koncerter, uden på en eller anden måde at have lavet en version af den. Og ja, der er jo ikke nogen som helst grund til ikke at spille den i aften. Også fordi, jeg synes stemningen er til det. Mørket, lysende, tivoli. Er der lidt kærlighed i luften? Det er en sang om kærlighed, om at se lyset i hinanden.
place we can go after dark. In between a truth and a lie, and it's lit by the light in your heart. Yes, it's lit by. Jeg vil ikke love jer, at vi ses igen om 40 år. Men det kan være, at vi kan ses om nogle få år. Men vi er ikke færdige nu. Vi har sgu tænkt os at spille i hvert fald en til mere for jer. Hvis det er okay.
Jens Bjørn Bjørn. Vi kan ikke. Der var han igen. Se, nu har jeg lyst til at slutte af med en sang, som jeg faktisk ikke har spillet ret meget live i mange, mange år. Men så kom der en invitation til Vesterålen. Vesterålen hedder det vist. Bø, nord for Lofoten. Et gospelkor i Bø, der bor helt ud til Atlanterhavet. Et gospelkor, der har levet eller eksisteret i 30 år. Og de satte sådan et pres på, at de ville gerne have, at vi skulle spille den her sang med dem. Og så måtte vi jo tage sammen og få øvet den op og spille den igen. Og så var det sgu egentlig så super sjovt. Så jeg synes også, vi skal gøre gospelkoret i Bø ære med at spille den for jer som sidste nummer i aften. Tusind tak skal I have. Jakob Funk, Jens Bjørnkjær, Kasper Ebruf, Jens Runge. Tusind, tusind tak til jer alle sammen. Tak skal I have. Take a sad song and make it better, and remember to let her into your heart. Then you can start to make it better. The minute you let her under your skin.
Lad